Hej, vi skal snakke om systemteorier, om de 3 systemteorier, og der er de åbne og lukkede og subsystemteorier. Og at altså de åbne systemteorier, det er jo med en virksomhed, der er meget afhængig af omkring den. For eksempel, du kan se her med, at det er meget struktur og processer, men det er også det der med råvarer, medarbejdere, produktionsudstyr, produkter og service. Og så altså de lukkede systemer. Det er jo for eksempel, jeg tænker på lukket system, jeg kommer til at tænke på sådan noget vakuumpres og noget, hvor der ikke kommer luft eller ild ind til noget, hvor det er meget sådan lukket, og det er jo lukket for eksempel med virksomheder, der laver rumdel eller sådan med højteknologiske produkter, hvor de så har et laboratorium til at lave det. Og subsystem, det er jo en større del af systemet, hvor der for eksempel kører bus fra terminal til terminal på en lufthavn. Så det var det, jeg havde.